nu ikke. Sæt videre, løbekontra! Lang tid igen! Du skal bare tage ud. Det er 5 minutter, så kommer vi i slutningen af kampen. Det er morgendag eller andet. Takle! Gennembrud! Videre! Godt dækket! Godt dækket! Jo, der er ret vandet, der bliver døde. Godt dækket for længe, det der. Godt dækket for længe. Kom igen, det er nedtur, det der. Berlin, bare flyt fødderne, drenge i forsvaret, ikke også? Vi står lige over for dem, flyt fødderne! Godt score, Mikkel, fortsæt! Kom nu, gutter, få lyd på derinde, kom nu, drenge, mand! Godt dækket, fortsæt! Frank, hold planen, Frank! Altid planen! Skal ikke løbe ind! Kom igen, Anders, fortsæt! Spille rundt! Berlin, undergang højre næste gang. Undergang højre igen. Benno! Sådan! Frisk, Mikkel. Kom nu, Mikkel. Kom så! Undergang højre. Der kører vi overtal næste gang. Hvad spiller det der? Ej, højre en gang til. Det er bedre bare at stå pres. Godt spillet, Anders! Godt, Anders! Godt scoret! Og nu fast dernede, dreng! Kom nu! Bare spil næste gang så. Tælle! Mikkel igen over midten! Mikkel over midten! Videre! Ej, Mikkel, ikke så danse, mand! Vi er overtalt! Kom igen, Elmer, kom igen! Nu tager sig et hurtigt håndklæde.
den der Pau, mand. Godt klaret, Elmer. Tempo på, drenge. Godt nå det. Kom nu. Kom nu, gutter, fortsæt! Kom nu, det er kun 3 kasser, mand! Tempo i målet. 5 på 5, drenge. 5 på 5. Rej. Ja, mand! Kom nu, gutter, mand! Hallo, drenge. Løbe nu. Lad jer løbe. 5 på 5. Tæller og trækker. Rasmus indad. Udtag nu. Robert! God tid, Asger. Tæt spillet. Kør den rundt. Nej, dommer. Helt ærligt, det er et brutalt spil, mand. Fuldstændig. Dommer, du må dømme lige ved. Hold nu øje med den 7'er der. Det var helt vildt, mand. Lige ved, Pau. Ind og pres. Ja, Salin. Godt, Rasmus. Morten, du kører igennem nu, ikke? Du kører igennem til sidst. Kom nu. Træk og Skåb, lav den nu næste gang. Godt gået! Hold den spiller bare, Skåb. Godt, Berlin! Hold den stjerner, Morten. Han spiller den kun med stjerner. Kør bolden rundt næste gang. Men så spiller du bare videre, Frederik. Kom så, drenge. God tid. Op med hovederne. God sej. Kom, Mikkel! Kom, Kig på de Kom, bag. gutter! Mikkel ind over midten. Kom, Mikkel! Godt dækket! Godt dækket, Mikkel! Kom nu, gutter! Op med armene. Godt. Nej, køn. Godt dækket. Falin, hurtigt derovre, hvad der er, det sker. Morten, støt Falin. Gå over, dreng. Frederik, du støtter os. Der kommer vendeaflevering ind over midten og ud af. Kom så, drenge. Ro på. Tæt spillet. Undergang højre. Kom nu, Ole. Nej, men. Hvad sker der? Hvad sker der? Videre! Han lader gå ind på banen også, mand. Ole. Gå ind på banen. Ole. Ja, videre. Op med ham, videre. Ja, men... Ind over midten. Jeg spiller for meget på. Ja, kom! Ja! Den er i fænget, mand! 2 minutter! Godt, Ole. Det er rigtigt. 2 minutter, mand! Godt det der, Frede, mand. Godt optrædet, Frede. Det er det, jeg mener, mand. Godt spillet, hockey! Står der en skår? Det må sige. Står der en skue?
Kom nu, dreng, op med hovedet i sidste, Mikkel. Kom nu, Mikkel. Ja! Kom nu, gutter! Kom nu, gutter! Kom nu! Anders! Støt over dig, Kalin. Anders! Kalin! Udad, godt, udad. Nej, støtter også. Mikkel op med armene! Rigtigt! Kom nu, gutter! Kom nu! Der er fat i ribposter, drenge. Kom så! Bosse! Kom så, Forlin! Begge! Ribposter. Nej! Nej. For hvad? Kigger du ikke, Morten? 3 meter. 3 meter. Ej, hvor I kraftigt holder op i forstuderne. Vi får gaver hele tiden, Amager, mand. Vi har fået en gave nu. Okay, Anders op med armene. Frederik, støtter indad. Støt indad, Frederik. Rasmus indad. Gennembrud fra midten. Gennembrud fra midten. Ja! Rolig! Rolig, drenge. Rolig, drenge. God tid. Ro på, gutter! Kalin, god tid. Sæt spillet. Ind og pres. Undergang højre. Undergang højre. Videre. Kom hjem. Rasmus Helgen. Yder. Kalin og støtte. Regn på den anden streg, Anders. Pakke. Rasmus Hård. Nej, Morten, på den anden streg. Nej! Du afgør kampen, mand! Anders Dahl, du købte og betalte, mand! Du købt! Det er sygt! Anders Dahl, det er dårligt dømt, Ja. Rolig. Elmer! Der er ingen grund til at få den sidste. Elmer, ned! Mikkel, hjælp mig med at samle en af kun en samler dig. Frederik, på midten, Er det en Yngve, som tager den der? Dommer, tiden vil ikke stoppe det op! Dommer, tiden vil ikke stoppe det op til tiden. Det har jeg. Hvad er det for noget dommer på? Hvor er det husborgsen, mand? Der var det rundt på. Træk i dybden, træk. Du venter, Jan. Du må fiske den til 8 sekunder, dreng! Hvor lang tid? 8 sekunder! Han får jeres helbred i jorder, jeg alle sammen. For Jeg skal nok få han skal smaske dem ind i jorder, jeg fuldstændig. Han gjorde den, der er straffekast jo. Dommer, der er straffekast. Der er straffen, det er en målchance, han tager jo. Dommer, det er en målchance jo. Det var sindssygt. Sindssygt dommer, mand. Han er udenfor. Nej, han gjorde Ja, Tino stille for sig. Vældig direkte! Nej, der er 2 sekunder. Der er 2 sekunder. Der er 2 sekunder. Nej, kom ind, kom ind. Sig på den, tag ham, den er på. Hey! Sæt jer ned, så. Sæt ham på! Han skal væk! Elmer! Stiller det over hovedet og få den. Ja, nej, spær ham! Skal lige ud. Ja. Ja.